Parkour, det er en bevægelsesform, og det er meget frit. Der er mange, der ser på det på forskellige måder. Altså det er en måde at bevæge sig på, og en bevægelsesform kunst. Der er nogen, der mener, det handler om at komme hurtigt frem. Der er nogen, der mener, det handler om at få et flow i kroppen. Og det er meget op til en selv, hvordan man ligesom betragter og udøver parkour. Der er mange forskellige teorier og livsstil og filosofier omkring parkour, og vi laver det på den måde, som vi synes er passende. Det er, at vi vil gerne hurtigt frem for det meste. Altså, vi vil gerne ud og lave nogle lange hop, og der skal ikke være så mange skridt på, fordi det tager tit noget af energien. Så vi vil gerne hurtigt frem. Der skal gerne være noget fart på. Jeg startede med at lave parkour, da jeg gik på efterskole. Jeg gik på Stævns Gymnastik og Idræts Efterskole, og de havde et valgfag, der hed parkour. Jeg blev introduceret til parkour af nogle kammerater, der var værnepligtige. Nu har vi lavet det i 5-6 år, og bliver ved med det. Glad for det. Eller 3 måneder senere, startede jeg på parkourlinje på højskole, og så trænede jeg så hver dag i 4 måneder. Næsten alle sammen, vi er gamle gymnaster. Og der har man selvfølgelig lært at bruge benene og sætte af og hoppe. Men vi har også nogen, som kommer fra håndboldbaggrunden. Og det gode er jo, at det kræver ikke så meget at kunne lave det. Bare at tage tøj på og gå udenfor næsten, så kan man lave det på hvad som helst. Så man kan sådan set lave parkour lige meget hvilken baggrund man kommer fra. Så det er ligesom med en hård intro lige på. Jeg synes parkour det er på vej op, altså virkelig meget. København er rigtig åben for parkour. Det har de ikke altid været. Der er en rigtig positiv, folk har en positiv tilgang til det. Hvis man hoppede rundt på nogle bygninger eller nogle vægge eller så videre, så vidste folk ikke, hvad det var, og var lidt snævsynet omkring det, rynkede lidt på næsen. Der bliver hele tiden stillet nye steder op, hvor man kan lave parkour. Og de popper op flere rundt omkring, de her sådan små stativer. Men nu har København åbnet meget op for parkoursamfundet. De laver en masse steder, spots, hvor man kan komme ud og hoppe rundt, som Plug and Play-parken her. Street Mecca, som også har en hel masse. De har både udendørs og indendørs og så videre. Man kan komme og få instruktør på og så videre. Det er super godt organiseret der. Men jeg synes generelt, at det er ret sjovt at bare finde spots rundt omkring i byen, som ikke er decideret lavet til det. Folk ved, hvad det er nu, så de rynker ikke på næsen, men snarere synes, det er sejt. Står og kigger lidt på. Hæpper på en. Så jeg skal ikke gå mere end 5 minutter en retning fra, hvor jeg bor, så har jeg i hvert fald 2 spots, jeg kender. København er meget åben for parkour, og det er et dejligt sted, og der er mange steder at lave parkour i København. Så det er super godt. Der er også en bestemt kutyme og jargon inden for parkour. Det er meget åbent, så du får en bestemt sindstilstand. Det er måske også fedt at få noget ånden med. Og du møder så mange andre, som du kan springe med, også selvom du ikke kender dem. Jeg har ikke lavet sådan noget i den stil. Jeg har aldrig været gymnast eller noget i den stil, men jeg har altid været sådan en, der skulle ud og klatre, hvis der var et træ, jeg kunne komme op i. Det, der så er blevet fedt med nu på parkour, det er, at nu kan jeg kravle op i lidt flere træer.